Interview af Max Winge. Max, hvordan har du det med at flyve? Jo, jeg har det meget godt. Jeg flyver det Concorde-fly bag mig, og jeg tager det jysk, fordi jeg er jyde. Jeg styrter ned et par gange, men det er meget skæg. Hvordan har du det med at styrte, Max? Jamen, som sagt, det er meget skæg, og det er afslappende. Max? Jamen, det lader være med at afbryde. Er der noget, der hedder håndbremse i et fly? Nø. Interview af lokoføreren Max Bruk. Max, hvordan har du det med at køre tog, altså? Jeg har det egentlig meget godt. Det er 9 ud af 10 gange der går mit tog i stykker. Det er ikke særlig mange gange. Men passagererne de kommer tit til skade og sådan mere eller mindre. Og det betaler din forsikring? Nej. Gør den ikke? Nej. Så er du fattig. Eller hvad? Nå, jeg har penge. Det er et godt givet job. Ja. Men er der nogensinde nogen, der er døde? Hvorfor griner du? Er det et spørgsmål? Ja, seriøst spørgsmål faktisk. Selvfølgelig er der det. En ged. Ikke en ged, jeg er en kameramand. Ja, det ved jeg ligesom godt, det gør. Men ja. For satan. Ikke igen. Interview med alle passagererne. Alle passagerer, hvordan har I det med at køre? Godt skidt. Hvem siger skidt? Det gør mig. Skydegælerne. Og er der andre? Mig med brallerne. Andre? Mig med det grønne tøj. Og er der flere der? Nø. Og så I andre siger det er godt. Ja. Ja, okay, men er der andre, der kan høre en eller anden